Hej og velkommen til Stil TV. I dag har vi besøg af Mads fra Danish Skincare. Og Mads, velkommen til. Tusind tak. Tak fordi jeg måtte komme, Stina. Det er en fornøjelse at have en lille snak med dig. Det er jo altid en fornøjelse at sætte dig. Mads, kan du ikke starte med at fortælle vores seere lidt om, hvad du er for en fisk? Hvor kommer du fra? Og bare lidt bag om Mads. Hvem er du? Selvfølgelig vil jeg det. Jeg kan starte med at sige, at jeg ikke er fisk. Jeg er stenbuk, for jeg er født i januar. Men udover det, så hedder jeg Mads Timmermann. Jeg er stifteren af det danske hudplejefirma Danish Skincare, hvor jeg også har udviklet en hudplejeserie ud fra samme navn, selvfølgelig. Jeg kommer fra det nordjyske, så hvis jeg har en dejlig nordjysk accent en gang imellem, så er det simpelthen, fordi jeg kommer inden fra en lille skov, der hedder Rold Skov, lidt syd for Aalborg. Lige nu bor jeg så på Frederiksberg og har boet i København i en del år, så derfor har jeg vist også fralagt mig lidt af det meget, meget nordjyske. Men jeg elsker Nordjylland. Og du kommer tit hjem til Nordjylland? Det gør jeg. Jeg er så privilegeret, at jeg har fået lov til at køre rundt forskellige steder i Danmark og holde foredrag og fortælle om min filosofi om hudpleje og indre og ydre skønhed. Aha. Jamen, kan du ikke fortælle os lidt mere om den? Jo, selvfølgelig kan jeg det. Altså man kan sige, at min filosofi inden for hudpleje er, at vi kan gøre rigtig, rigtig meget, og vi kan også gøre rigtig, rigtig for meget. Og det har jeg ligesom selv været en del af, at alt det her med hudpleje var rigtig personligt for mig til at starte med. I rigtig mange år, der led jeg af rigtig dårlig hud. Altså jeg havde meget hudproblemer, bumser, akne, uren hud, hvilket førte til, at jeg psykisk røg ned. Jeg ved ikke, om du kan forestille dig, fordi du ser jo brandgodt ud, Stina, men du ved den her med, man er en ung teenager, der skal ud i byen og feste ud med vennerne og veninderne og så videre, men så kigger man sig i spejlet, og man er bare utrolig træt af sig selv, træt af sit udseende. Man styrter ned til de her kosmetologer og butikker, der sælger hudplejeprodukter og tænker, hjælp mig. Og så står man 4-5 år efter, stadigvæk med ansigtet fuld af bumser, tænker, nu har jeg brugt flere 100.000 kroner på forskellige hudplejeprodukter. Jeg har været til kosmetologer, læger, hudlæger, der alle sammen har fortalt mig, hvad jeg skulle gøre, men intet af det har virket. Noget har måske virket lidt, men ikke så godt, som jeg håbede. Så jeg tænkte, det her med hudpleje, måske er det lidt svært at finde ud af, hvad skal man bruge. Hvorfor er det, at jeg bruger en masse hudpleje og stadigvæk har bumser, men måske kunne det også bare være, at det er fordi det, jeg bruger, det er fuldstændig forkert, og at filosofien bag hudpleje er forkert, i hvert fald fra der, hvor jeg startede. Mm. Så hvad gør du for dine kunder ved Danish Skincare, som en kosmetolog kan gøre for dig, og de forskellige brands, der var på markedet allerede, ikke gjorde for dig af produkter? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Man kan sige, det som jeg gør mine ansatte i Danish Skincare, det er, at vi har formået at gøre hudpleje utrolig enkelt og effektivt på samme måde. Fordi hudpleje kan gøre rigtig meget, hvis man vælger de rigtige produkter og vælger at gå ind og behandle huden på en effektiv måde, men på en simpel og enkel måde på samme tid. Det betyder, at da det var aller værst for mig, så brugte jeg 12 forskellige produkter hver morgen og hver aften til at pleje min hud. Undskyld, 12 forskellige? 12 forskellige produkter. Jeg griner af det nu, men jeg kan huske, den der morgen, det var rigtig, rigtig skidt at skulle have så mange produkter på. Du ved, så skulle jeg rense mit hud med et produkt, så skulle jeg rense mit hud med et andet produkt, så skulle jeg faktisk rense mit hud med et tredje produkt. Så var huden renset, så var vi videre ved næste trin i forhold til skin tonic, behandlingsprodukter, makeup osv. osv. Så det vi gør med Danish Skincare, det jeg har gjort med mine hudplejeprodukter, er at dykke ned i en masse forskning. Jeg har simpelthen sat mig for at finde ud af, hvad er det offentliggjort forskning fortæller os om vores krops største organ, altså huden. Hvad kan vi gøre ved vores hud? Hvordan kan vi gøre det på en enkel og effektiv måde? Og derfor udviklede jeg en hudplejeserie, som for nogen virker utrolig enkel, fordi det er i bund og grund bare 3 simple trin, som man skal igennem for at pleje sin hud effektivt. Spændende. Men har du altid vidst, at er det så grundet din baggrund med dine personlige erfaringer, der har gjort, at du har valgt den her arbejdsbranche, skønhedsbranchen, som dit erhverv?
alt det startede fuldstændig personligt for mig. Ja. Tilbage til, da jeg igen var ung i Nordjylland og havde... Ude i skoven. Ude i skoven, da jeg rendte rundt ude i skoven og havde, hudproblemer og så videre. Og samtidig med, at hudpleje var en personlig ting for mig, og jeg behandlede min hud, og jeg prøvede lidt at vejlede nogle af mine kammerater og veninder om, hvilke hudplejeprodukter man skulle vælge, så arbejdede jeg faktisk også med markedsføring, var på et reklamebureau, og fandt hurtigt ud af, at de her billeder, som bliver taget ude i fotostudiet, da om 3 uger skal i et magasin og sælge et hudplejeprodukt, er du sindssyg, hvor skal det bare igennem rigtig meget billedbehandling, rigtig meget Photoshop og alt sådan noget. Der sker rigtig meget derude. Så jeg tænkte igen der, okay, lige nu sidder jeg og har ansigtet fuld af bumser. Jeg bruger penge på det. Jeg bruger tid på at prøve at komme mine bumser til livs. Og alligevel sidder jeg og billedbehandler en model, der har lidt bumser, så hun kan sælge et hudplejeprodukt, der siger, at det kan fjerne bumser. Der tænkte jeg, måske er der noget her, der er en lille smule forkert. Så udover det personlige for mig, så er det også en arbejdsdel for mig fra et helt andet baggrund, altså fra den her, hvad man siger, behind the scenes bag ved computerskærmen, bag ved kameraet. Så du har både set markedsføringsdelen, og er der nogle af dine produkter, der bliver markedsført efter en tur i Photoshop? Jeg vil sige, vi har faktisk nogle produkter, altså når vi tager billeder af vores produkter, så bliver de selvfølgelig lige, gjort lidt pæne og så videre. Men vi gør rigtig meget ud af, at alle de billeder, vi har på vores hjemmeside af vores modeller med udtalelser og så videre, at det er oprigtige modeller. Jeg har en sjov historie. En af vores modeller på hjemmesiden, der hedder Louise, der har haft rigtig meget uren hud i rigtig mange år. Hun har været igennem stort set det samme som mig. Så mødte hun mig til et foredrag og begyndte på Danish Skincare på at pleje sin hud ud fra min filosofi om at gøre hudpleje enkelt, effektivt, og så husk lige at elske dig selv og smile lidt til dig selv, fordi det bedste skønhedstrik, det er et kæmpestort smil. Så hun begyndte med de her behandlingstrin og mine produkter og fik en rigtig, rigtig smuk hud. Det fik vi lov at bruge som en udtalelse på vores hjemmeside, og det sjove er, nu kommer jeg til pointen, det er, at hun fortalte mig det faktisk her for et par uger siden, at Mads, nu har jeg været online på din hjemmeside i et par år nu. Der er jo folk, der kontakter mig på Facebook privat og spørger, jeg har set dig snakke om det her produkt. Er det nu så godt, som du siger, det er? Er det rigtigt? Ja, og det synes jeg jo er fantastisk, at for det første, at hun så siger, ja, det er det. Jeg er ikke betalt af firmaet, jeg er ikke photoshoppet eller noget. Jeg står 100% inden for det, som jeg siger på deres hjemmeside. Så den her personlige kontakt med vores kunder, det er vi utrolig vigtige og glade for i firmaet. Det er dejligt at høre. Men lidt om dine produkter. Nu har vi snakket så meget om filosofien bag og din baggrund bag dem. Du har jo ikke ret mange produkter, Mads. Jeg synes jo, hvis jeg går i Matas eller et eller andet, og jeg sidder og kigger på hylderne nede i Matas, så er der jo, så hver enkelt mærke har jo buner, og de har jo flere hylder fyldt med forskellige produkter. Ja. Er det det, du har? Det er det, jeg har. Ja. Det er simpelthen den simple og enkle vej til smuk hud med effektive hudplejeprodukter. Ja. For jeg fandt ud af, at det der med, at vi skal bruge 12 forskellige produkter, det behøver vi slet ikke for at pleje en smuk hud. Altså huden er kroppens største organ. Vi skal selvfølgelig gøre noget. Undskyld, jeg afbryder. Ja. Hvordan fandt du ud af det? Blev du uddannet inden for branchen? Eller? Jeg er uddannet til hudterapeut, kosmetolog, og der fandt jeg faktisk også rigtig meget ud af, hvordan man sælger hudplejeprodukter. Altså fandt ud af, hvordan skal man sælge, og Mads, du skal sige sådan og sådan, fordi så sælger produktet bedre. Men så stod jeg med min personlige baggrund og tænkte, hvordan kan det være, at du lærer mig, at jeg skal sige det her om det her produkt, når jeg kan kigge på ingredienslisten og se noget helt andet. For det eneste, der taler sandt på hudplejeprodukter, det er ingredienslisten, fordi der må man bestemt ikke lyve. Du må skrive foran, der må du skrive, at den er testet af kosmetologer og anbefalet af hudlæger og hvad det ellers er. Men det, der står bagpå, altså det der i produkterne, det skal tale 100% sandt. Så tilbage til dit spørgsmål med, hvordan jeg så ellers har gjort Danish Skincare effektivt. Det var efter min uddannelse til hudterapeut, så begyndte jeg at stille lidt spørgsmålstegn endnu mere ved den her industri, og tænkte, jeg må finde ud af, hvad er det, der virker. Så jeg gik ind i internationale og nationale forskningsresultater, altså dykkede ned i rigtig meget forskning. Der er heldigvis rigtig meget derude, man bare kan slå op, der siger forskning om bumser og uren hud og huden. Så er der forskning, der fortæller
jamen det er det her, huden har godt af, det er det her, huden bestemt ikke har godt af, og det er alt det, jeg har bygget mine produkter ud fra. Og så er du nået frem til den her lille sortiment, at det faktisk ikke er nødvendigt at bruge mere end det. Ja, præcis. Ja. Kan du ikke fortælle os lidt om, hvad de forskellige gør så? Det kan tro. Man kan sige, at jeg har lavet en hudplejeserie, der gør det enkelt og effektivt på samme tid. Vi starter med at rense vores hud. Det blå produkt til at rense ansigtet, fordi du ved, kvinder og så videre, make-up og så videre, det skal vi helst fjerne. Vi skal fjerne skidt og snavs. Vi skal ikke have noget parfume i, vi skal ikke have noget farvestof i. Hvis du gerne vil dufte lækkert, når du har taget din creme på, så tag lidt parfume og put på dit tøj i stedet for. Det er der dufter godt. Fordi duft er en fantastisk ting, det ved du også, Dina, det her med, at når vi mødes med folk eller mødes i byen, jamen så genkender vi hinanden på duft. Det er et af vores tiltrækningssanser. Der er vi jo bare dyr i der bund og grund. Der er vi jo i bund og grund bare dyr. Men at putte det i hudplejeprodukter, når vi ved, at alle former for parfumestoffer, uanset om det er naturlige, æteriske olier, parfumer, vi ved, det er ikke godt for vores hud, så fjernede jeg dem fra alle Danish Skincare hudplejeprodukterne. Så det første trin, det er, at vi skal rense vores hud med et produkt. Du kan bruge det også omkring øjnene til at fjerne din makeup. Det er der rigtig mange kvinder, der er meget, meget glade for. Så sparer vi en makeup fjerner. Det næste trin, det er en daglig eksfoliering. Det er mit røde produkt. Det er vores allerbedst sælgende produkt, både i Danmark og det, når vi sender produkter til udlandet. Fordi det er så effektivt til at fjerne døde hudceller. Kender du sådan en skrubbecreme, du ved, med korn i? Det er rigtig godt til at fjerne hudceller ydre på huden, men det er tit også alt for hårdt for vores hud. Så jeg lavede et produkt, der ligger på huden, så du smører det på. Det er et helt flydende produkt. Lad det blive på huden, så trænger det ind i huden og arbejder rigtig effektivt på bumser, hudorm, pigmentforandringer på samme tid. Så det er ligesom din daglige behandling, du putter på huden. Og det sidste trin er, at den grønne creme bruger du om natten. Den giver dig fugt, antioxidanter, reparerende ingredienser. Og den orange creme, det orange produkt, det er din creme, som du bruger om dagen. Den giver dig også fugt, antioxidant, reparerende ingredienser og også solfilter. For den eneste forskel, der er på dagcremen og natcremen, hvad tror du det er? Det lyder som solfilteret lige umiddelbart. Det er helt korrekt. Den nævnte du ikke i natcremen i hvert fald. Fuldstændig. Der er selvfølgelig heller ikke så meget sol. Nej, præcis. Du er ikke... Så det vil sige, at i bund og grund, så kunne man faktisk godt nøjes med at bruge dagcremen, ja, både nat og dag, hvis det var. Ja, helt sikkert. Den eneste forskel er, at der er solfilter i dagcremen. Og det er den, ja, man kan sige, det er det eneste, der er ligesom forskellen på dagcremen og natcremen i Danish Skincare. Aha. Det synes jeg jo er en meget, meget interessant filosofi. Det skal der ikke nogen tvivl om. Jeg har jo luret lidt på din hjemmeside. Ja. Og her har du jo blandt andet en gratis e-bog. Ja. Kan du fortælle lidt mere om den? Fordi der står jo... Nu har jeg jo læst den. Ja. Og jeg synes jo, den var fantastisk. Du vil ikke afsløre alt for meget. Men der laver du blandt andet nogle afsløringer omkring det her inden for skønhedsbranchen, og hvad det er, skønhedsbranchen gerne vil have, man skal tro. Hvorfor vælger du at gøre det? Grunden til, at jeg vælger at tale sandt, det er fordi, at alt det, vi troede, eller i hvert fald meget af det, vi troede om hudpleje, hvordan man behandlede sin hud for 10 år siden, der ved vi så meget mere i dag. Altså, så alt, hvad jeg fortæller, det er alt det nyeste forskning. Og når vi har den nyeste forskning, så er der altså også bare nogle sandheder og nogle ting, nogle myter, vi skal have aflivet. Blandt andet, at øjencremer, det er et ekstra produkt. Du har ikke brug for en speciel ekstra separat produkt til din hud omkring øjnene. Hvis din ansigtscreme er udviklet på en mild måde, med beskyttende og reparerende ingredienser, så bruger du bare den omkring øjnene. Så det er en af de ting, som jeg afliver i denne her gratis guide på min hjemmeside, blandt mange andre af de her guides, der er på danishskincare.dk. Ja, for du har jo faktisk inden for en hel masse forskellige. Også inden for make-up tips og hår og negle, og jeg skal komme efter dig tænder sågar. Ja, husker jeg også, jeg så derinde. Ja. Det er jo så den er i hvert fald kig værd på hjemmesiden, vil jeg gerne sige. Du har jo været så elskværdig at give mig den ære at få lov til at teste produkterne, og det vil jeg jo glæde mig rigtig, rigtig meget til. Så jeg kan give en feedback til vores seere derude også. Nogle gode råd, jeg skal have med på vejen, som du lige tænker? Ja, jamen, jeg har masser af gode råd, ja, og det er dem, som jeg elsker at komme ud med i, du ved, på internettet og på videoer og artikler og foredrag og alt sådan noget. Men i hvert fald et af de bedste råd, jeg kan give dig, det er, gør din hudplejerutine enkel,
Fjern irriterende ingredienser i parfume og farvestoffer, og der bruger du selvfølgelig Danish Skincare, der ikke indeholder parfume eller farvestoffer. Så gør din hudpleje enkel, og så vær vedholdende. Sig, nu bruger jeg de her produkter, nu lader jeg være med at tage en ugenlig maske, fordi der er kommet en speciel ny maske, der kan fjerne hudorme, ved at du har den på i 4 sekunder, og så river du den af, eller hvad det ellers kunne være. Gør din hudpleje enkel, effektiv og være vedholdende, så lover jeg dig for, at du får nogle rigtig gode resultater. Og så husk på, hver dag om morgenen eller om aftenen, når du har smurt din ansigtscreme på, og du er færdig, kig dig selv i spejlet, send dig selv et kæmpestort smil, for som jeg sagde tidligere, det bedste skønhedstrik, det er et kæmpestort smil til dig selv. Så smilet er simpelthen en del af produkterne? Ja, det kan man sige. Det kan man sige. Og det er gratis, og alle kan bruge det, og hvis vi har lyst, så kan man bruge det. Ja. Hvor er det smukt. Ja. Jamen, jeg vil sige tusind tak, fordi du kom. Tusind tak, fordi du ville have mig. Det var en fornøjelse, Stina.